ingen kontrol overhovedet. Er det ikke rigtigt? Den er jo livsfarlig. Ikke en skid om det. Altså, man tror, man kan cykle på den, men man har overhovedet ingen styr på det. Lige når man ser den, så ser man, at det kunne være fedt at køre på arbejde, ikke? Men altså respekt for det, der kan køre. Ja. Nå, Victoria, er det så dig? Ej, jeg tror ikke lige den her gang. Skal du have en tur? Ja, så. Altså, hver gang man prøver, så bliver, har man lige muligheden for at blive en lille smule. Yeah.